Mann, nu er vi endelig ankommet til Danmark! Ja, det er for vildt. Nej. Så det er et stort virvare, det her. Der er lidt meget bagage og surfboard. Er der styr på det, chef? Ja, det synes jeg da. Så er vi også lige på vej over til oversize. Surfboardene, de skal da også med hjem. Hej alle sammen, og velkommen til den allersidste video her fra vores rejse. Det er helt sindssygt at tænke på. Det er meget, meget underligt. Jeg skulle sige, det er med lidt ambivalente følelser, at man sidder her. Fordi da man tog taxaen herude i lufthavnen, der var det første gang, det sådan lige slog en, at nu går turen sgu godt nok hjem. Jeg vil sige, at man pakkede hele morgenen og i går aftes der, føltes det ikke som om, man skulle hjem. Der føltes det sådan set bare som om, at man skulle videre her på rejsen. Men ja, det er sgu en god blanding af gode og dårlige følelser. Jeg kan ikke helt finde ud af, om ja, man gider hjem. Det er i hvert fald noget af en tur, vi skal på. Vi skal simpelthen med Qatar Airways, så skal vi over Doha. Så først har vi 12 timer her fra Perth til Doha, så skal vi vente 12 timer i Doha, og så skal vi på en 6-7 timers tur til København, så 30 timers rejse har vi foran os. Så det bliver i hvert fald en rejse, hvor vi kommer til at blive godt og grundigt kvæstet på, ja, fordi 30 timer i lufthavn og i fly, man bliver fuldstændig hakket, og det kan jeg godt love jer for. Men ja, vi er lige kommet herude i lufthavn og fået tjekket vores bagage hjem. Det var faktisk mega luksus, fordi vi kunne få surfboardene gratis med, altså det havde jeg ikke lige forventet. Yeah, det er hvad jeg kalder godt lavet. Det er præcis, meget præcis. Prøv lige at se det her, det er alle de flyvninger, der går i lufthavn i dag. 4 forskellige flyvninger, vi skal så med den til Doha. Man fortryder det lidt, når ikke skulle til Den Pansar Bali. Ej, det er da faktisk lidt åndssvært, at man ikke tager den der til London, fordi så kunne du bare tage et fly fra London og hjem. Et privat fly. Det har mig sådan noget. Så troede vi lige, at vi skulle tage ind til security og alt det der, men nej, fordi de har simpelthen sat et skilt op med, at den åbner først 2 timer før den næste flyvning, så altså, der kan man bare ikke rigtig komme ind, så ja, men så må vi jo finde på noget andet at lave herude. Så er vi langt om længe blevet lukket ind i lufthavnen her. Vi er lige kommet igennem security og tjek lige det her. Det er normalt tax-free, duty-free, og det er fuldstændig close down, som I kan se. Der er ikke et øje her, der er fuldstændig bælragende mørkt. I hvert fald inde bag hegnet, og så har jeg lige lavet lysgangen her. Men altså nu går der en times tid, og så letter flyet mod Doha, og det er altså en 12 timers flyvetur, hvor vi skal snork sove. Så er vi altså i gang med at board her på vej ombord på flyveren. Og til jer, der er interesseret, så er det en Airbus A350, vi skal ud og flyve med. Jeg kan se, at du får næsten et smil på læben. Det er sådan en ordentlig drengrøvsflyver, det er. Det er så underligt sagt, fordi sidste gang, du begyndte at nævne nogen om nogle fly, så blev det jo rettet fuldstændig kommentarfeltet af alle sammen. Det passer ikke. Altså, der var nogen, der skrev, at det hedder en 787 eller A350, altså whatever, man. Det er i hvert fald en drengrøvsflyver, vi skal ud og flyve med. Så skal vi lige igennem business class her på vej ned til vores plads, og det her, det er næsten for ondt. Prøv lige at se det her. Hvorfor skal vi ikke sidde her? Men her har vi så vores pladser. Okay, det er faktisk også rimelig udmærket det her. Prøv lige en ordentlig skærm der, og så er der både oplader og alt muligt. Så har vi fået sådan et eller andet her. Jeg ved ikke, noget tæpper og puder. Hvad siger du til det? Ja, vi er stadig lidt skuffet, fordi vi kan jo sidde og kigge direkte ud til first class. Og så min kære onkel Brian, han altid vil have fløje, så er det jo altid first class. Han flyver jo altid med stil, og det gør vi jo så ikke. Jeg går jo ligesom ikke i hans fodspor, desværre. Det er også sådan, at da vi tjekkede ind, der fik vi at vide, at ligesom det her sæde, der må ikke sidde nogen. Så man skal sidde sådan en, og så er der tom sæde, og så må man sidde en igen. De tager deres forholdsregler, må man sige. Som I kan se, der er virkelig heller ikke særlig mange med det fly her. Det er godt nok helt underligt. Thank you. Boom, boom. Lidt kan det alligevel, det må jeg sgu da sige. Klar til for... Oh. Det hedder man egentlig smart, så lige klap op. Boom. Mums. Det er det, jeg siger. Drengerøv. Der er fri drikke ombord, fri drinks og alkohol inkluderet. Jamen, jeg har da aldrig været mere i mit æste, kan jeg godt nok nå den for. Thank you. Oh. Hold op, den er lidt stærk. Toilet review. Jeg tænkte, jeg hurtigt lige vil vise, hvad vi fik i de her poser her. Så først og fremmest har vi fået sådan 2 sokker, tandbørste, sovebriller, hørepropper og læbehumad. Så har vi fået sådan et par høretelefoner, et tæp og en hovedpude. Altså det her, det er 10 gange så godt som Norwegian, og der fløj vi endda på premium. Sorry to say Norwegian. Og selvom det var et rent luksusfly, så var det vildeste ved turen alligevel, da flyet ligesom fangede solnedgangen og fulgtes med den, så vi fløj i solnedgang i næsten 3 timer. Vi er ankommet til Doha Lufthavn her, og vi er max smadret nu. Nu begynder trætheden ned og med at ramme. Jeg er ikke smadret. Pedro kan blive ved med at sige, at han er frisk. Jeg er også frisk. Men klokken den er altså 3:30 om natten for os, og her lokaltid der er den sådan 11 om aftenen eller sådan noget. Det bliver virkelig en lang nat der, kan jeg mærke, fordi nu har vi altså 12 timer foran os, indtil vores fly går mod København i morgen tidlig.
Nå, nu fandt vi simpelthen en plads, hvor vi skulle sove, og som I kan se der, så er den lille grisling her i videoen. Han har lige lagt sig ned, han har taget brilleren på, hætten op over hovedet, og så ellers en hovedpude ned under hovedet, og så et tæp, og så ligger han der. Og jeg har også sagt til ham, at hvis der kommer nogen, skal jeg nok beskytte ham lidt, for min plan det er lige at være vågen et par timer endnu. Og sover du allerede? Hvad tror du selv? Lad mig nu sove. Jeg er træt. Jeg har så meget energi om morgenen, han er så træt. Det kan også bare være, fordi jeg er overtræt. Det ved jeg heller ikke. Jamen, skal vi sige godnat herfra? Godt. Godnat. Nå, mormen har ikke så meget at sige. Godnat. Har du det sidste ord at sige? Godmorgen, godmorgen, så er vi kommet op igen. Klokken den er blevet 5:30 her lokal tid, og vi sidder lige og får en bitte morgenkaffe her. Er du frisk derovre? Ja, vi er også fuldstændig smadret, fuldstændig hakket, fuldstændig kvistet. Vi altså nu begynder det jo så at backfire, at du ikke gik i seng i går, og det sidder jeg og nyder rigtig meget her på morgenstunden. Ja, jeg er faktisk frisk, det må jeg faktisk indrømme. Det har han sagt de sidste 30 timer nu, og han er overhovedet ikke frisk. Jeg har aldrig været mere frisk, det engang løgn. Men ja, der er sat i 5 timer til vores fly går til København, så ja, nu skal vi bare lige have slået det sidste tid ihjel her. De tror, vi er syge i hovedet. Klokken er blevet 10, og vi er simpelthen på vej hen til flyet nu. Og hvis I undrer jer over, hvem det her er, så er det Nete, som også skulle hjem fra Perth. Og så er vi bare fuldt med hende egentlig. Men ja, det kan godt være, at vi ikke virkede sådan helt vildt begejstrede over turen i går, da vi landede. Men der var vi nok bare lidt træt, fordi det er helt klart den bedste flyvning, jeg nogensinde har været på. Fuldstændig, altså. Det her det var meget, meget bedre end Norwegian's business class. Det her det var høj, høj klasse. Fed service, det kunne jeg lide. Så nu glæder vi os faktisk også virkelig til at komme med flyet igen til København. Thank you. Så kom vi ind i flyveren igen. Samme plads og samme fly, bare modsatte side, så kender vi det igen. Det var også helt underligt, at man sad derude i gaten, og nu hvor man er ombord her på flyveren, så alle andre de taler også dansk, fordi det er kun danskere, der er med flyveren her. Og efter 4 måneder, hvor vi nærmest kun har snakket engelsk og kun dansk med hinanden, så at man omgås mennesker, som der også snakkes dansk. Det skal man da lige vente sig til lidt i hovedet, men det bliver da godt igen at få noget dansk kulturelt sprog ind i hjernen. Jeg glæder mig. Prøv også lige at overveje det her. Der sidder simpelthen et kamera op på haleroret, så man simpelthen kan følge flyet live. Kan man ikke også godt trække videre, Bjørn? Hvordan er det? Jo, der er 3 forskellige i kameraet. Det virker umiddelbart ikke. Der plejer jo også at være kamera, der peger direkte ned. Nu er vi sammen kommet i luften, og vi har lige fået serveret vores frokost her, som består af kartoffelmos med noget spaghetti bolognese, eller hvad det hedder, bare bolognese sådan set. Og så har vi en lille bitte lækker dessert til, det ligner noget pudding med noget karamelltopping på toppen, og det elsker jeg så noget. Og så har vi noget sund pasta. Dertil så har jeg selvfølgelig også en lille lækker drikkevej. Jeg har allerede i gang med min tredje Fanta, og så mit andet glas mango juice. Det smager mega, mega godt. Jeg har derimod valgt sådan noget kartoffel og kylling, som altså også virkelig ser lækkert ud. Det er så fedt, fordi man kan selv vælge, hvad man vil have her på Qatar. Og det kan jeg også godt lide, men ja, jeg er bare altid en kødspiser. Jeg elsker oksekød. Jamen godmorgen, godmorgen, så vågner jeg efter en exceptionel god morfar, bortset fra at Bomme han lige vækker mig en enkelt gang. Men nu er det altså 2 timer og 15 minutter til, at vi lander i København Lufthavn lige pt. Der flyver vi over Rumænien, og jeg sidder lige og får mig et lille spil baggammeren. Som I kan se, så er jeg så desværre lige tabt det første spil, men det er sådan, det er, jeg skal nok indhente den taber, der jeg spiller imod. Bomme han sidder der. Er du frisk? Nej. Men nu har vi også efterhånden snart været på farten i 30 timer, så det bliver også godt snart lige at komme hjem og få en dæmper på. Eller hjem. Eller hvad? Jeg ved ikke lige hvorfor, men jeg er så mega, mega glad, selvom ja, altså vi må da lige se, hvem der står og venter på os herude, men altså, jeg er mega glad, er I ikke også det? Jo. Mega glad. Jo, sådan lidt. Ah, men jeg er mega, mega glad, eller ja, jeg ved stadig heller ikke. Åh, den her rulletrap her, den dur ikke. Men jeg skal da næsten lige se den velkomst, som venter os. Hej, hej, så er vi tilbage. Nå nej, der er ikke nogen. Jamen ja, altså nu står vi her i København, og altså vi er jo egentlig fra Aalborg, og vores forældre kunne ikke rigtig komme. Vi kunne ikke rigtig booke et fly. Busserne de kørte ikke, togen kørte heller ikke rigtigt, så ja, nu står vi egentlig her. Vi er de eneste i hele København Lufthavn. Vi har ski og meget bagage her, som I kan se. Vi har 2 store surfbrød og 2 store tasker på 20 kilo cirka. Men jeg tænker næsten bare, at vi må have en taxa, så må vi se, hvor den tur går hen. Ja, fordi vi har heldigvis fundet en løsning. Hvem er det, der kommer der? Hvem er det, der kommer der? Nej,
Hvad så? Bro, vi har ikke noget internet. Det var det, jeg tænkte, og så tænkte jeg, jeg ved med, at jeg ser en taxa lige om lidt. Vi får lige den her. Boom, bro. Har vi godt, har vi godt. Boom. Jamen, jeg har ikke set jer i 5 måneder. Nej, det er dæmme lang tid. Du har fået en ny racercykel. Bro, det er lynet. Altså, vi har solgt bilen, ikke? Nej, det har vi ikke. Vi har ikke haft nogen bil. Vi er nemlig så heldige, at vi har fået lov at bruge her hos Drøjer de næste par dage, indtil vi lige finder ud af, hvordan vi kommer det sidste stykke til Aalborg. Og vi er så sindssygt trætte her. Efter 36 timers lang rejse med flyskifter, 12 timers overnatning i lufthavn, Armin. Vi er godt og grundigt trætte i forhold til Drøjer, som det er. Vi skal lige holde 2 meters afstand, 2 meters afstand. Har vi det godt, bro? Jeg har det godt. De har simpelthen indtaget min lejlighed, og jeg er blevet meget, jeg føler mig rigtig, rigtig bleg i forhold til de andre. I skal altså daft til Aalborg hurtigst muligt, så jeg ikke får et eller andet vildt, men I er selvfølgelig ikke syge. Nej, det håber vi da i hvert fald ikke. Der er lige stor chance for, at jeg har et eller andet. Ja. Så vi er i fængsel, eller det er vi så ikke, men vi er i vores lejlighed, spiller en masse FIFA, ser en masse film, og så er det bare dejligt at se gutterne igen. Jeg har jo ikke set dem i efterhånden 4 måneder. Lige måde, bro. Det er dejligt. Jeg skulle faktisk være nede og besøge om halvanden måneds tid. Nej, halvanden nu, bro. Det er om halvanden nu, det er halvanden måned. Okay, tiden der flyver sådan der afsted. Men I valgte at komme til mig i stedet, for jeg skulle tage ud i den store verden til jer. Ja, så fornøjelse, jeg vil flyve igen. Men jeg tænker næsten heller ikke derinde for, end at vi bare vil sige tak videoen af for den her gang. Tusind tak, fordi I gad os med. Og husk nu at smide et kæmpe stort like, hvis du kunne lide videoen. Derudover så må I ikke glemme at trykke på den subscribe-knap, hvis I endnu ikke har gjort det. Og tusind tak, fordi I bare har fulgt med på hele den her rejse. Vi er værdsætter hver og en af jer. Amen, det betyder så meget, ikke måske, at jeg griner, men det er fordi Drøjer, han står derovre, han står og filmer mig lige nu. Men ellers så er der vist ikke så meget andet at sige end adi. Yes! Hey, venlig. Ja, venlig. Det er min outro, I de derude. Så er mange, der er nogen, der begynder at skrive til min video, at jeg har sikket deres outro. Jeg har sagt, vi har sikket din video. Nej, der er din outro. I har sikket min outro. Ved jeg, ja. Det er faktisk cool nok. Hvis det er dig, der også... opfører den, så skal du næsten lige outro. Okay, så får du lov til at høre. Kom så, bro! Kom så! Det kan jeg ikke. Og vi siger 3, 2, 1. Adi.